i byen. En fremmed insisterer på at give en drink, men du vil ikke have den. Nu har han hun alligevel købt en og insisterer på, at du skal drikke den. Er det okay? Nej. Nej, nej. Det er det bare ikke. Man kan sgu da ikke tvinge nogen til at indtage noget, det kan du. Jeg har været i en situation, hvor jeg ikke har taget en drink. Nej, jeg tror også, det tror jeg heller ikke er sket i mit liv. Det er bare drug drink. Jeg tænker, man virkelig, hvad er der i det her? Ja, lige præcis. Lad være med at gøre det. Personen kan også godt drikke den selv, altså hvis du har købt den, så drik den dog. Præcis, så må du drikke to drinks, så må du roofie dig selv. Ja, lige præcis. Det kan sikkert også blive til en glimrende aften. Nej, det har jeg faktisk blevet tvunget til det mange gange. Ja, det har jeg også. Sådan nogle nordmænd, der har købt en eller anden moe og er sådan... Drik den nu, tøser. Ja. Ja. Nej. Jeg er også blevet sådan tvunget i vodka shot i mig med sådan noget klam kaffe. Nej, folk vil altid gerne tvinge en til at tage shots. Ja. Tag nu det tequila shot. Altså, man får det jo virkelig dårligt, og man ved jo godt, hvor ens egen alkoholgrænse går. Og det er altså ikke rart, når man sådan socialt eller kollektivt bliver presset ud i at overskride det. Nej. No. Nej. Kraften, ja. Nej, tak. Røde all the way, altså. Du står i kø til at skulle ind på et sted i byen og danse, og pludselig mener en gruppe venner i køen, at du har sprunget over. De begynder at råbe efter dig og sige ting som dit røvhul og fede luder. Er det okay? Nej, det er det ikke. Ej, det er overhovedet ikke okay. Vi er så meget på Team Rød. Helt Team Rød. Ja. That escalated quickly. Ved jeg ikke. Altså, der kan man jo hurtigt selv sådan lige sige, okay, rolig, jeg stepper off. Altså. I can't relate, men det lyder ubehageligt. Ja. Det vil jeg umiddelbart ikke kunne lide. Nej, jeg vil også synes, det var super ubehageligt, men man kan også trappe en situation ned. Ja, det er virkelig en meget voldsom reaktion. Ja. 1. Lad være med at springe over. 2. Snak ordentligt. Snak ordentligt. 3. Er det virkelig ens venner, der... Nej, det er en gruppe venner. Det er en gruppe, der er venner. Det er ikke venner en selv. Så vores venner kunne nogle gange godt finde på at råbe samme ting, og det er du er i byen og har snakket med en i løbet af aftenen. Der har været lidt fløjt i luften. Klokken er blevet gået hjem til, og han, hun vil meget gerne have dig med hjem. Efter du har sagt nej tak gentagne gange, bliver han, hun ved. Er det okay? Ej, det synes jeg simpelthen er så irriterende. Ja. Jeg hader det der, når mit nej ikke bliver respekteret, men det bliver set som udgangspunkt til en diskussion. Ja. Og jeg hader det der med sådan, hvorfor har du en kæreste? Det er sådan, nej, jeg gider dig bare ikke. Ja. Det er ikke okay, men jeg tror, vi er her et sted for mit vedkommende. Men det er også fordi, at jeg ved, at jeg godt kan finde på ud af at sige fra over for den. Og jeg har også selv været den, der har været sådan lidt, ej, skal vi ikke nok? Kom nu, lad os tage hjem til dig. Ja. Og det skal jo selvfølgelig ikke retfærdiggøre det. Ja, jeg var engang på date med en fyr, hvor han havde givet én øl. Og så du ved, sådan, hvad det betyder. Ja, lige præcis. Og så var han sådan, så er det skal du hjem til mig? Og så var jeg sådan, nej, det er okay. Vi behøver ikke at sige hjem til dig. Så spurgte han, om vi skulle drikke en øl mere. Så var han sådan, jamen, det kunne jeg godt. Og så spurgte han mig så igen, skal vi tage hjem til mig? Og jeg sagde nej, nej, nej. Og til sidst så måtte jeg lave den der SOS-besked til mine veninder. Og var sådan, der er en, der har brækket benet. Ej, og så var jeg gå. Hader, og han kendte nogle af mine venner, og han sagde til dem efterfølgende, at det var utroligt, at jeg ikke lige havde givet lidt, når nu han havde givet hele aftenen. Ja, det var to øl. To øl, det er simpelthen, hvad du vil have. Ja, lige præcis.